Når man kommer ind der gennem havelågen, så har vi vand, der kommer ud her, en kold og en varm, hvor den ene, i hvert fald den her, den er i hvert fald flækket. Det løber ind over her, hvor vi har en bruskabine, og så løber det herover, hvor der bliver fordelt vand mellem bruseren og så vores vaskemaskine. Og vandet kommer så, det blandede vand kommer så ind her i vores udbruser, og der sidder sådan en hane her på, og hele den her udbruser, den er gået i stykker på grund af frost. Vi vil egentlig også gerne have skiftet den ud til noget med en håndbruser. Det vi godt kunne tænke os er at få gennemgået installationerne, sikre os at de er tætte, og så et eller andet vi kan slutte en håndbruser på med en hane herinde.